Det er faktisk en stor rigdom, at vi får lov til at mødes til bibelcamping. Og efterhånden så er vi jo i en tid, hvor bibelcamping har været i mange år, og hvor der også holdes jubilæum i ny og næ, sådan rundt omkring. I sidste uge var der bibelcamping i Valby, oppe i Nordsjælland, hvor jeg var med et par aftener, og hvor det var sidste lørdag aften, eller forrige bliver det efterhånden, blev der holdt 40 års jubilæum på Valby Bibelcamping. Det er rigtig stort, og det store det er, at vi får lov til at være sammen, og at vi kan være sammen om Guds ord, og dele det, som betyder allermest for os. Det jeg tager frem i de her tre bibeltimer, som jeg har, som Palle sagde, så handler det om at tage udgangspunkt i vores tro på Helligånden, og det, som Helligånden gør i os og iblandt os, og det, han virker, og det, han giver os. Og det er det egentlig en grund til, at jeg tager det frem. Det er, fordi jeg tror, at vi har brug for det. Det kan jeg måske godt sige lidt mere om, hvis nogen spørger, men ikke lige nu. Jeg vil også sige, at det bliver mere sådan tematisk, end I skal ikke regne med, at jeg sådan gennemgår teksterne sådan grundigt og til bunds og sådan. Og jeg har også fundet ud af, at der er meget mere at sige om det her med Helligånden og Helligåndens gerning og så videre. Det er et rigtig stort emne, og vi når en lille smule af det, de her tre formiddage. Og det er godt. Jeg vil gerne begynde med at stille spørgsmålet, hvem tilbeder du? Hvem tilbeder du? Hvem er det, du bøjer dig for at lade være din Gud? Grunden til, at jeg stiller det spørgsmål, det er egentlig fordi, at Martin Luther gør opmærksom på det i den store katekismus, han skrev, at den vi tilbeder, det er vores Gud. Den, vi når det kommer til stykket, sætter vores lid til, det er den, der er vores Gud. Og det behøver ikke være en den, det kan også være det. Det kan være noget. Hvem er det, du tilbeder? Hvem bøjer du dig for? Hvad betyder det at tilbe? Og tilbe, jamen, som jeg skriver her, det kan være det at lovprise Gud i sang eller i bøn, sige ham tak. Det kan være det i det hele taget at bede til ham. Men når det kommer til stykke i sidste ende, så handler det om den, du sætter din lid til. Når alt kommer til alt, og når du måske ikke har andre at stole på, hvem er det da, du søger hen til og sætter din lid til. Og her er det, jeg gerne vil anbefale og opfordre til, jamen det er den treenige Gud, det er Faderen og Sønnen og Helligånden, som vi tilbeder. Og her kan du tilbe Gud som den ene Gud, han er. Gud er jo en. Men du kan også tilbe ham i hans tre personer. Du kan bede til Faderen, du kan bede til Sønnen. Måske lade mærke til, at Palle formulerede en bøn til Helligånden her lige før. Og det er egentlig der, jeg vil hen, når det kommer til stykket, og pege på, at du må gerne bede til Helligånden, lige så vel som du beder til Jesus. I går var jeg i kirke i Brøndby Strand, hvor jeg bor. Og der havde en lille snak med en mand efter eller under kirkekaffen, hvor han ville sige, det var, præster i dag, de har det med meget at sige Gud om Gud. Der er brug for, at de mere siger, eller vi mere siger, Faderen og Sønnen og Helligånden, og pinder ud, hvad det er, Jesus betyder, og hvad det er, Helligånden betyder. Fordi budskabet bliver indsnævret, hvis vi kun siger Gud. Jeg synes i hvert fald, der var den pointe i det, at
vi har brug for at tænke på også, hvad det er, Helligånden gør i vores liv og vil gøre i vores liv. Også sådan, at det bliver en noget, vi længes efter, og noget, vi beder til Helligånden om, at han vil gøre det. Det tror jeg, der er brug for. Der er en del kirker i Danmark, hvor Guds navn står øverst oppe på altertavlen. Måske er det sådan en trifløjet en, og så der i midten, der står der Gud. Nogle steder står det på hebraisk, for ja, det er jo det sprog, Gamle Testamentet blev skrevet på. Og så er der måske nogle stråler ud fra Guds navn. Eller der kan være tegnet en trekant. For at signalere dels, at Gud er en, så står hans navn der i midten. Men også for at signalere Guds træhed, at Gud er faderen og sønnen og Helligånden. Og det der med Guds træhed, vi kan sætte nogle flere ord på. Faderen, det er også ham, som er skaberen. Sønnen, det er også ham, som er vores frelser. Helligånden, ja, hvad skal vi sige om ham? Jeg foreslår livgiveren. Det er i hvert fald et godt ord om Guds ånd. Vi kan også sætte nogle flere ord på. Jeg bliver lige rigeligt her. Ja. Så fik vi hold på det. Vi prøver igen. Det er galt med batteriet. Nej, nu virker det. Og nu kommer jeg godt nok meget langt frem her. Sådan. Er det mig, der styrer? Ja, så lige en enkelt tand frem. Det er fint. Det er fint. Ja, jeg peger lige der. Vi kan sætte lidt flere ord på, det er det, jeg gerne vil sige. Faderen, det er ham, der er Gud over os. Sønnen, det er ham, der er Gud for os, altså som går ind for os, giver sit liv for os. Helligånden, hvem er han? Jo, han er Gud hos os. Og prøv at høre det glædelige budskab, som er i det. Guds ånd, det er ham, der er Gud hos os. Sådan er det i vores tid, kirkens tid, kan man sige. Vi kan sætte lidt flere ord på. Faderen, det er ham, vi kommer fra. Han er ophavet, han er initiativtageren. Jeg tror, vi kan sige det om det, at han skabte himlen og jorden og alting. Det er faderen, som er skaberen, men ikke sådan, at sønnen og ånden så var puttet væk et eller andet sted, vi ved ikke, hvor de var. Nej, for det, vi får jo også at vide, at Helligånden var der til stede og var med, og at sønnen faktisk er det ord, som Gud talte, da han skabte. Så hele den treenige Gud var med, da Gud skabte. Gud er initiativtageren. Det var han også, da Guds søn blev menneske. Faderen omtales i Lukas evangelie kapitel 1. Han kaldes for den højeste. Englen Gabriel kalder ham det, da Maria får besked om, at hun skal blive mor til Jesus barnet. Præsten Zakarias sætter det navn på Gud Fader, da han synger sin lovsang, efter at Johannes Døber er blevet født. Gud Fader, den højeste. Han er den, som bærer os og holder vores liv oppe. På den måde er han vores skaber i dag. Så er der sønnen. Det er ham, der blev menneske. Det er ham, der kom til den her jord. Han var Gud. Det blev han ved med at være. Nu blev han også menneske. Guds søn og Marias søn. Man kan sige, at treenigheden på en måde blev skilt, da Guds søn kom til jorden.
Men alligevel så var treenigheden bundet sammen, nemlig af Guds ånd. Guds ånd, det er ham, der bor i os. Det er sådan med Helligånden, at han kender Gud til bunds. Han kender faderen til bunds. Han kender frelsesplanen fuldt ud. Det gør vi ikke. Vi kan ikke selv regne ud, hvem Gud er. Og vi kan ikke selv regne Guds plan ud. Paulus skriver det faktisk i 1. Korintherbrev kapitel 2, vers 8 og 9, at det der med frelsen i Kristus, det var aldrig opstået i noget menneskes hjerte eller tanke. Det er ikke noget, Gud har spurgt noget menneske om. Hvad synes du, vi skal gøre? Men det er, hvad Gud selv har udtænkt, og som han åbenbarer for os ved ånden igennem ordet. Sådan får vi det at vide. Ånden kender Gud til bunds, men ånden kender også os til bunds. Det gør vi knap nok selv. Men Helligånden, som bor i os, han kender os. Og hvad gør han så? Jo, så beder han for os til faderen i himlen. Paulus skriver om det i Romerbrev kapitel 8, vers 26 og 27, at der fra ånden, der bor i os, stiger bønner op, som sukke, vi ikke forstår, men ånden, Gud, forstår det. Helligånden beder for os. Og det, der egentlig var mit budskab i det her, det var, tilbed den treenige Gud, tilbed faderen, tilbed sønnen, tilbed Helligånden. Det er godt at gøre. På den måde får vi sat ord på, hvem Gud er for os. Og nu skal vi læse fra Apostlenes Gerninger, kapitel 2. Vi læser bare de første 8 vers. I min bibel er det side 987. Da pinsedagen kom, var de alle forsamlet. Og med et kom der fra himlen en lyd, som er et kraftigt vindstød, og den fyldte hele huset, hvor de sad. Og tunger, som er ild, viste sig for dem, fordelte sig og satte sig på hver enkelt af dem. Da blev de alle fyldt af Helligånden, og de begyndte at tale på andre tungemål, alt efter hvad ånden indgav dem at sige. I Jerusalem boede der fromme jøder fra alle folkeslag under himlen. Da nu denne lyd hørtes, stimlede folk sammen, og de blev forvirret, fordi hver enkelt hørte dem tale på sit eget modersmål. De var ude af sig selv af forundring og spurgte, hør, er de ikke galilæere, alle de, der taler? Hvordan kan vi så hver især høre det på vort eget modersmål? Og så stopper vi læsningen der. Det er pinse. Det står i det første vers, da pinsedagen kom. Det ord, der står her, hvis man kigger tilbage i den græske grundtekst for Nytestamentet, det ord, der er oversat med pinsedag, det betyder den 50. 20. Det signalerer, at nu er vi kommet 50 dage hen efter påske. Påsken, hvor jøderne fejrede deres påskefest og udfrielse af Egypten, nu er det så blevet pinse, som igen er en højtid i Israel, hvor de rejser op for at tilbede Gud og ofre til Gud i templet 50 dage efter påske. Oprindeligt egentlig en fest for kornhøsten, som man takkede Gud for der i pinsen. Og det passer fint med den kristne pinse, som jo også handler om, at Gud har en høst. Gud har mennesker, som han vil høste hjem til sig, og derfor sender han sin ånd. Senere op igen, den jødiske tid og Gamle Testamentets tid, så blev pinsefesten også en fest for lovgivningen på Sinai bjerg. Altså, hvor påsken var en fejring af udfrielsen fra Egypten, så var pinsen en fejring af det, der skete lige bagefter, da de kom til Sinai bjerg, og Moses som folkets leder fik overgivet Guds lov og de 10 bud som en vejviser og en hjælp til det at leve som
Guds udvalgte folk. Og det svarer jo også meget fint til, hvad pinsen betyder for os, at Helligånden kommer som en vejledning og en hjælp til det at leve som Guds udvalgte folk. Så der er stærke linjer der. Det er 50 dage efter Jesu opstandelse. Det er 10 dage efter, at Jesus forlod apostlene fysisk, altså Kristi himmelfart. Det er et ret simpelt regnestykke så at finde ud af, når man så er der gået 40 dage fra Jesus opstod af graven, til han for til himmels på Kristi himmelfarts dag. Det står der faktisk også, hvis vi kigger i kapitel 1, vers 3. Nu har jeg godt nok lige læst fra kapitel 2, men vi tager lige smut over i kapitel 1, hvor der står, at Jesus i vers 3, at han i 40 dage viste sig for dem og talte om Guds rige. Og så fortsætter det. Og da han spiste sammen med dem, pålagde han dem, at de ikke måtte forlade Jerusalem, men skulle vente på det, som faderen havde lovet. Om det har I hørt mig sige, Johannes døbte med vand, men I skal døbes med Helligånden om ikke mange dage. Mens de nu var sammen, spurgte de ham, Herre, er det nu, du vil genoprette riget for Israel? Han svarede, det er ikke jeres sag at kende tider eller timer, som faderen har fastsat af egen magt. Men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer, og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa og Samaria og lige til jordens ende. Det er så sidste gang, Jesus er fysisk sammen med disciplene her i kapitel 1 i Apostlenes Gerninger. Og hans budskab til dem, det er, nu skal I ikke forvente, at der kommer en afslutning lige nu. Jeg har faktisk en ny begyndelse til jer, og det er noget helt andet. En begyndelse, hvor jeg sender min ånd, Helligånden. Han kommer og vil fylde jer, vil være hos jer, bo i jer. Ja, I skal faktisk døbes med Helligånden. Og det der ord dåb, det signalerer overgang fra et til noget andet. Altså et nyt liv, hvor Helligånden er jeres følgesven, jeres ledetråd, og den, der vil give jer det, som I har brug for undervejs. Og vi ved fra andre steder, hvor han hele tiden også vil pege på Jesus som deres og hele verdens frelser. Disciplerne, de er interesseret i, er det nu, at du lader riget bryde frem for Israel? Skal vi se det nu? Men hvor Jesus siger, det er ikke lige det, I skal tænke på, fordi det er noget, der ligger hos Gud i himlen, det der. Nej, jeg har et nyt liv til jer, et liv sammen med min ånd, og der får I den opgave at være mine vidner. I skal være mine vidner, står der i vers 8, både i Jerusalem og i hele Judæa og Samaria og lige til jordens ende. Jeg er stadigvæk i kapitel 1, vers 8. Der er en vigtig linje, en vigtig rækkefølge i det her, Jesus ridser op her. Det er ligesom at kaste en sten i vandet, og ringene breder sig. Begynd i Jerusalem, siger han. Det er der, hvor I er lige nu. Begynd der, hvor du er. Begynd over for de mennesker, du er tættest på. Dem, du har med at gøre, dem, du hører sammen med, der er din primære tjeneste. Det er budskab til os. Men tjenesten rækker også videre. Du har også ansvar for dem, som er en tand længere ude. Begynd i Jerusalem, gå videre til Judæa og Samaria, landområderne rundt omkring. Også der i det lidt mere perifere har du opgaver. Og opgaven rækker helt til jordens ende, som det står. Helt til jordens ende. Og det gør den også for os. Om ikke personligt, så i hvert fald som Kristi menighed. Så den der måde at tænke på, den tror jeg er vigtig. Tjenesten begynder der, hvor du er tættest på, men vi har også ansvar i de cirkler, som er længere væk fra os, kan man sige. I skal være mine
vidner. Lad os prøve at sætte lige nogle få ord på det med at være Jesu vidner. Det handler om ord, altså vidne. Det handler om ord, ord der skal siges, men også nogle gerninger, som skal gøres, fordi ord og gerninger hænger sammen. Bliver der sagt nogle ord, hvor gerningerne peger i en anden retning, så taler de ord ikke sandt. De når i hvert fald ikke frem på den gode måde. Men ord og gerninger, liv og de ting, du siger, det må hænge sammen. Vi kunne også sætte helt støbt kristenliv op som en anden måde at formulere det her. Lev et kristenliv, som er helt støbt, hvor du ikke vælger til og fra, men det at leve dit liv sammen med Jesus, jamen det er det, du gør i hverdagen, det du ønsker, det du satser på, i stedet for ud og ind, osv. Lev dit liv i efterfølgelse af Jesus. Hvor var det, han gik? Hvordan var det, han mødte mennesker? Hvad sagde han til dem? Hvor var det, han satte spor, som du kan følge? Og hvordan gik det ham? Jesus taler også om et kors, som vil være på hans vej, og som kan være på vores vej. Det at bære byrder, som vores liv som kristne eller vores tjeneste nu engang indebærer. Et liv i kærlighed, sådan var det jo, Jesus mødte mennesker med kærlighed. Det at møde andre mennesker med kærlighed, det er en del af det at være vidner for Jesus. Nogle af os er meget sådan praktikere. Og så lad os leve det gode liv i praksis. Med til praksis hører også ord. Ord, der bliver sagt, og som er fuld af måske trøst, hvis det er det, der er brug for. Opbakning, støtte, omsorg. Men så er der også brug for ord, som konkret peger på Jesus. Og det er måske noget af det, vi synes, der er svært. Og hvor du måske tænker, det kan jeg ikke. Jeg vil aldrig kunne sige noget om Jesus til et andet menneske. Og alligevel så må det ligge på ryggraden af os, eller et eller andet sted, at det hører også med, i hvert fald som en bøn, Jesus, lad mennesker få lov til at se dig, og ikke kun komme i nærheden af dig, det har også betydning, det er også godt, men lad dem få lov at lukke dig helt ind i deres liv. Og det sidste, jeg vil pege på her, det er løftet om at få kraft til det her. For det er faktisk også det, Jesus siger her. I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Så måske føler du dig overladt til dig selv i den her tjeneste. Men Jesus giver dig et løfte om Guds ånd og om kraft til den tjeneste, som han har til dig. Og det må vi gerne bede ham om at opfylde det løfte for os. For han hører bøn, og det er godt. Ja. Der var den. Vi skal tilbage til kapitel 2. Da det bliver pinse, og Helligånden kommer, så er der to sådan overnaturlige fænomener, Som sker og som folk bliver opmærksom på. Det første fænomen, det er en lyd, der kommer. Det er vers 2 i kapitel 2. Og med et kom der fra himlen en lyd, som er et kraftigt vindstød, og den fyldte hele huset, hvor de sad. Så lyden her fylder hele huset, og måske får vi sådan lige i første omgang indtryk af, jamen det er noget lokalt. Det er bare lige der i det hus, hvor de er. Men så kan vi se ned i vers 6, at folk hørte også ude i byen. Da nu denne lyd hørtes, stimlede folk sammen. Så lyden er ja, måske ud over byen og også ind i huset. Og når jeg siger ind i huset, så er det fordi, at alle dem, der troede på Jesus, de var samlet den dag. Der var et hus i Jerusalem,
I kapitel 1, der hedder det salen ovenpå. Det var der, de mødtes. Måske, eller sandsynligvis, var det samme sted, hvor de havde fejret påskemåltidet sammen med Jesus. Men nu mødtes de første kristne, altså der, og de er jo samlet der, pinsedag, og så er det, Helligånden kommer. Og de hører den der lyd, lyden af storm, et kraftigt vindpust, står der. Hvorfor det lige det, der bruges som et tegn på, at nu kommer Guds ånd? Ja, det ved jeg ikke, men jeg har en idé om det. Det er sådan i Bibelens grundtekster, både det græske, som Nytestamentet beskrevet på, og hebraisk, som Gammeltestamentet beskrevet på, der er der et ord, som betyder storm, vind, altså det her kraftige vindpust, men det samme ord betyder ånd, eller åndedræt, livsånde. Det er det samme ord. Så jeg har en idé om, at når de hørte det der vindstød, så skulle det signalere til dem, nu kommer ånden. Nu kommer Guds ånd. Det er det, som er på færde. På den måde tror jeg, at signalet skulle forstås til dem. Og så er der noget, de kan se. Tunger, som er ild. Det er ikke ild. Altså, de bliver ikke forbrændt. Men de ser ildtunger. Og de der ildtunger, de kommer og fordeler sig på hver enkelt af dem, der er samlet i huset der. Altså alle dem, der troede på Jesus. Det synes jeg, der er et rigtig godt og stærkt signal i. Det var vers 3. Tunger som er ild viste sig for dem, fordelte sig og satte sig på hver enkelt af dem. Det er altså mange forskellige mennesker, der er samlet her. De der ildtunger kom ikke kun til apostlene, eller til mændene, eller hvad gruppe vi ellers kunne nævne. Det var for mænd og kvinder, det var for børn og voksne, det var for trælle og frie. Helligånden er kommet til alle. Alle, som hører til Jesu Kristi menighed. Det synes jeg er stort. Ildtunger. Ilden signalerer renselse. Det er altså noget, det Helligånden bringer med sig, og som ildtungerne fortæller. Du kan blive renset. Du kan få syndernes forladelse. Du kan komme til at være et menneske, der lever i sandhed. Helligånden kaldes jo også for sandhedens ånd. Alt det løgnagtige, det forkerte, det at blive forført, det er slut, det er fortid. Nu skal du leve i sandhed, og du får det som en gave fra Gud. Det var ilden. Så er der tungerne. Tungerne, det signalerer jo, at der skal siges noget. Der er et budskab, som skal ud, og som skal bringes videre. I det mindste, kan man sige, fordi så kan vi alle sammen være med, der er en tjeneste, som skal gøres, og som Helligånden kalder os ind i. Og den tjeneste, den er for alle. Ildtungerne fordelte sig og satte sig på hver enkelt. Tjenesten er for alle, og det ånden så, der var stærkt brug for pinsedag, det var en stor variation af sprog. At der blev talt, at der blev forkyndt et budskab om Jesus, sådan at alle de mange mennesker, der var samlet i Jerusalem, den dag kunne forstå det. Jeg tror, det er derfor, det her store sprogunder sker på den første pinsedag. Og der vil jeg sige, at det under skete, så apostlene, det er særligt dem, vi hører om jo, at de kan tale alle de folks sprog, som var samlet i Jerusalem, at det skete, det var noget, Helligånden valgte. Og det skete den dag, hvis der er en missionsorganisation, som i dag ansætter en missionær, som skal sendes til Kambodja, for eksempel, så vil vedkommende sandsynligvis få grundig undervisning, dels i engelsk, dels i det lokale sprog, som jeg ikke ved, hvad er. Sådan bruger vi det. Sådan gør vi det. Ud fra den erfaring,
at det er der brug for. Hvis ånden ville, så kunne han udruste et menneske med et hvilket som helst sprog, så du kunne tale det. Men det er åndens valg, og det er det, jeg gerne vil pege på lige her. Hvordan Helligånden udruster et menneske, det er noget, Helligånden afgør. Det vi kan gøre og skal gøre, det er at bede om den rigtige udrustning. Bede om de nådegaver, som der er brug for. Sammen med udrustning og nådegaver hører der tjenester og opgaver, som vi skal gå ind i. Også her må vi bede Helligånden om at give os de opgaver og de tjenester, som han vil, at vi skal stå i og arbejde med. I Nyt Testamente får vi ikke nogen sådan fuld færdig liste over alle de tjenester eller opgaver, der er i den kristne menighed, og heller ikke over alle de nådegaver og udrustningsformer, der er i den kristne menighed, eller som Helligånden har på sit lager. Vi får ikke sådan nogen færdig liste, der er alt for mange, tror jeg. Men Helligånden afgør, hvad og hvordan han vil bruge os. Lad os bede ham om åbne hjerter til det, som han vil, og åbne øjne, så vi kan se det og gå ind i det. Næste spørgsmål, det er, hvornår bliver det pinse i et menneskes liv? Hvornår er det, Guds ånd kommer og tager bolig i et menneske? Det kan teksten her også lære os noget om. Det er kun Jesu menighed, der har Helligånden. Jesus siger det et sted, at når jeg tager herfra, så sender jeg Helligånden, som verden ikke kan tage imod. Men det kan I som tror på mig, til jer kommer Guds ånd. Hvornår sker det? Det er jo ikke sådan, at det er først, når vi får Helligånden, at vi har med Gud at gøre. Alle mennesker overhovedet, alle der lever, har med Gud at gøre. Alle, for ellers så levede vi slet ikke. Vores skaber, han er i vores krop og holder os op og holder os i gang. Så Gud er på den måde tæt på alle mennesker. Men hvornår bliver man en bolig for Guds ånd? Jeg tænker, det er sådan, at hvis ikke du lever i troen på Jesus, så arbejder Guds ånd på dig, altså udefra på dig, for at lede dig til tro. Hvis du har troen på Jesus, så bor Guds ånd i dig og arbejder i dig for at forme dig. På pinsedagen, der står Peter frem og prædiker. Han prædiker i Helligåndens kraft. Det er meget tydeligt, at der er sket noget i hans liv. Nu har han frimodighed til at stå frem. Og han prædiker Helligåndens budskab. Først er det et budskab om, hvad det her skal betyde. Hvad er det lige, der er sket? Hvorfor er det lige, vi nu kan træde frem og forkynde på de mange sprog her? Og et budskab. Og det er fordi, at Gud har opfyldt et løfte, som profeten Joel i det gamle testamente havde været redskab for. Gud havde givet et løfte om, at en dag i frelsens tid, så ville han sende sin ånd over alle mennesker. Og så forkynder Peter budskabet om Jesus. Jesus, Guds søn, der blev menneske. Og som I, siger han til de her folk, som er forsamlet, som I for 50 dage siden fik hængt op på et kors. Jeg tror ikke den her prædiken, Peter holder, finder sted inde i det hus, hvor de var. Jeg forestiller mig, at de er gået ud. Måske er de gået op på tempelpladsen, det ved vi ikke. Men i hvert fald holder Peter prædiken for en stor forsamling. Og han er meget modig, fordi han siger, kan I ikke huske, her for 50 dage siden, der var ham Jesus. I fik ham hængt op på et kors. Men ved I hvad? Nu er han opstået fra de døde. Ham I fik slået ihjel, han lever. Han er Guds søn, og Gud har hentet ham op til sig. Han har sat sig på kongetronen ved siden af faderen. Det var ham, I fik slået ihjel på et kors. Og det var meget hurtigt, Peters prædiken her.
han runder af i vers 36, så skal det hele Israels hus vide forvist, at den Jesus, som I har korsfæstet, har Gud gjort både til Herre og til Kristus. Han er Herre, ham I fik slået ihjel. Jeg synes ikke, det er så mærkeligt, at det stikker dem i hjertet, som der står i vers 37, og de kommer i nød og spørger, hvad skal vi nu gøre, brødre? Ham vi forkastede, han er Guds søn, og han er konge. Hvad skal vi gøre? Og så kommer Peter med det gode svar i vers 38. Omvend jer, og lad jer alle døbe i Jesu Kristi navn til jeres synders forladelse, så skal I få Helligånden som gave. Det jeg vil pege på her, det er, at der er flere ting, der hænger sammen. Der er en stor sammenhæng her med flere elementer. For det første, det er, at I skal omvende jer. Altså, hvor de før havde ryggen til Jesus og forkastede ham, så vend nu om med ansigtet om for at tage imod ham. Omvend jer. Og lad jer døbe. Det handler om den kristne dåb. Den var ny. Der var faktisk endnu ubrugt. For den kristne dåb finder først sted på pinsedagen. Efter at Jesus er død på korset og opstået af graven, og Helligånden er kommet, så kan et menneske blive døbt i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Lad jer alle døbe i Jesu Kristi navn. Det vil sige, ind i hele den virkelighed, som Jesus Kristus bringer til jer. Hans nåde, hans frelse, det at være Guds børn, ja, til jeres synders forladelse. Det at blive renset. Og til gaven hører også det at få Helligånden. Sådan er der forskellige elementer i det at blive kristen, det at komme til tro, det at blive døbt. Helligånden er en del af gaven. Ikke som noget, det menneske får, som på en særlig måde har fortjent det. Den særligt fromme, den der er særlig god til at bede, eller hvad vi nu kunne finde på, men som en gave, det vil sige gratis. Der får du Helligånden. Helligånden er altså en dåbsgave til os. Du bliver ikke kun døbt til Faderen og Sønnen, men også til Guds ånd. I din dåb har du fået Helligånden, blevet en bolig for ham, også med alle hans løfter om at ville hjælpe dig med din tro og hjælpe dig med din tjeneste. Så kalder han dig til et liv. Du skal leve i ånden, kan man sige. Jeg har fundet tre korte bibelsteder her, som lige giver et signalement. Dels er noget, vi skal lade være med, dels er noget, vi skal gøre. I 1. Thessalonika brev, der skriver Paulus, udsluk ikke ånden. Prøv at tænk på Helligånden i dit liv som et lys, et stearin lys, som skinner og som oplyser der, hvor der er mørkt. Det er egentlig billedet her. Du kan gå hen og slukke stearin lyset, kvæle det. Lad være med at gøre det med Guds ånd i dit liv. Lad være med at jeg vender ham ryggen og ikke vil have med ham at gøre. Udsluk ikke ånden. Og vold ikke Guds hellige ånd sorg. Når jeg hører det ord, eller det udtryk, så kan jeg godt sådan komme til at tænke på, måske lidt en gammel roman, eller sådan et eller andet, hvor, om nogle forældre, hvor børnene voldte deres forældre sorg, fordi de ikke fik den stilling, eller ikke ville tage den uddannelse, som forældrene havde set frem til, måske tanke om at blive statsminister eller noget i den stil. Det er altså mere seriøst det her, end hvad forældre kan have forventninger til
af deres børns livsvej på den måde. Vold ikke Guds hellige ånds sorg. Det handler om, lad være med at vælge ham fra. Lad være med at give ham den sorg, at du ikke vil leve sammen med ham, og ikke vil tage imod det, som han har til dig. Så du til sidst også vælger troen på Jesus Kristus fra. Det er det, det handler om. Og derfor har vi brug for det sidste, som står, lad jer fylde af ånden. Du har fået Guds ånd, du har fået ham i din dåb. Men det at leve med Helligånden er ikke et stykke automatik. Ja, jeg kom til at tænke på, ligesom når vi spænder bilen foran campingvognen. Det er altså dig, der er campingvogn her. Og så kører bilen, og campingvognen følger automatisk med. Sådan er det ikke i det med Helligånden. Det er et liv, Helligånden inviterer dig til. Et liv, hvor han inddrager dig, og som du er en væsentlig del af. Også dit ja, og din bøn, og din tak. Det er en væsentlig del af det liv, og ikke bare et stykke mekanisk automatik. Han leder dig ind i et liv i tro, i bøn, i det at følge Jesus, et liv i lydighed, et liv i kærlighed. Helligånden er din hjælp, så lad være med at slukke ham, men lad dig fylde af ham. Bed ham om at fylde dig dag efter dag. Det er et liv i Helligånden. Så er der et bibelsted mere, jeg gerne vil pege på, som jeg selv er blevet rigtig, rigtig glad for. Nu skal jeg lige have det med her. 2. Timotheus brev, kapitel 1, vers 7. Fantastisk dejligt ord, som Paulus skriver til sin unge ven Timotheus. Gud har ikke givet os en fej ånd, men en ånd med kraft og kærlighed og besindighed. Jeg synes samtidig, at der er fejhed, i hvert fald i mit liv. Men nu ved jeg altså, at den fejhed kommer ikke fra Guds ånd. Den kommer fra mig selv. Det, der kommer fra Guds ånd, det er de her tre ting. Kraft og kærlighed og besindighed. Og det synes jeg er rigtig stort. Og det er tre ting, som jeg tænker hænger sammen. Besindighed betyder ikke sådan en form for langsomhed, hvor du får god tid til at tænke dig om. Men besindighed her betyder mere en form for klogskab eller visdom, hvor du kan se, hvor vejen går, hvad det er, der er brug for. De her tre ting, de hænger sammen. Du kan måske overveje, om der er en af de tre ting, hvor du har et problem, eller som du mangler. Hvad vil du sige til det? Det kan være, det lige præcis at det her med besindigheden, visdommen, klogskaben til at se, hvor vejen går, det kniber med. Du har kraften, energien til at gøre noget, og du elsker dit medmenneske. Men du har ikke visdom til at se, hvad der skal gøres. Så du går i gang, men det går skævt, for du gjorde det på en forkert måde. Eller det kan være kærligheden, du mangler. Du har energien, du kan også se, hvad der skal gøres, og så gør du det. Men det ramte forkert, for dit medmenneske kunne ikke mærke, at du elsker ham eller hende. Eller det er kraften, det kniber med. Du ved, hvad der skal gøres, og du elsker dit medmenneske, men det bliver ikke til noget, fordi du ikke, ja, du fik ikke gang i det. Du fik det ikke lige gjort, så det blev ikke til noget. Bed Helligånden om at fylde dig med de her tre gode ting. Kraft og kærlighed og besindighed. Det vil jeg gerne pege på. Her har vi en tidslinje. Det er en meget lille del af en meget, meget lang tidslinje. Den begynder langt, langt herover tidslinjen. Tilbage i evigheden, hvor den treenige Gud lever. Og så tager den beslutning, og en dag sætter skaberværket i gang. Der bliver en begyndelse, et begyndelsespunkt, hvor tidslinjen starter. På et tidspunkt kort efter sker der et fald, hvor vi mennesker gør oprør mod Gud. Lang tid efter sker der en forløsning, hvor Gud har givet sin søn og sendt ham for at lide og dø og opstå for os. Og så er vi på vej ind i, ja, på tavlen her.
hvor Kristus efter sin død opstandelse tager hjem til sin far i himlen igen. Og 10 dage efter, så kommer Helligånden. Og en dag, så kommer Jesus igen og holder dom over levende og døde. Og der skal hans menighed for altid være sammen med ham i evig herlighed. Det jeg vil pege på her, det er, at da Jesus får til himmels, der blev han vores talsmand hjemme hos Gud. Det står i 1. Johannes brev, kapitel 2, vers 1, at hvis nogen synder, så har vi en talsmand hos faderen, og han er en soning for alle vores synder, ja for hele verdens synder. Jesus er hjemme hos Gud i himlen som vores talsmand. Samtidig har vi en anden talsmand, som bor i os, nemlig Guds ånd, der kom på pinsedagen. Så vi har to talsmænd. Helligånden taler Guds budskab, budskabet om Jesus, ind i vores liv for at lede os og hjælpe os på troens vej. Du er et eller andet sted på den her linje. Det er det, jeg forsøgte at skrive her. Der er du, der er dit liv som et kristen menneske, der har en talsmand i himlen, Jesus, og en talsmand i dig, nemlig Guds ånd. Sådan er det nu, og det er stort, men det bliver ikke ved med at være sådan. For en dag, så kommer Kristus igen, og den her tid er slut, og evigheden kommer. Hvor han samler sit folk, for at vi skal være sammen med ham i hans rige for altid. Jeg vil slutte med et bibelord fra Efeserbrevet kapitel 1. Hvor det hedder om Guds ånd. I ham blev også I, da I kom til tro, besejlet med forjættelsens hellige ånd, som er pantet på vor arv, indtil forløsningen kommer for hans ejendomsfolk. To billeder her. Helligånden er et sejl, vi har fået på os. Et sejl, det kan være flere ting. Det kan være sådan et høstredskab. Det er det ikke. Det kan også være noget, man sætter på en bogrulle for at holde det lukket. Det er det heller ikke. Det kan også være sådan en klat lak og så et stempel oveni. Det er det, det er. Det her sejl. Det er Guds indskrift. Guds brændemærke, som er sat på dig og som viser, hvem du tilhører. Du har fået Helligånden som sejl på, at du er hans for Jesu Kristi skyld. Og en dag, så kommer Jesus igen, og så sender han sine engle ud for at samle alle sine besejlede hjem til ham i hans rige. Det der sejl, som Helligånden er, det er også et pant. Og et pant, det betyder et bevis eller en slags sikkerhed, som er stillet for, at det her det skal gå i opfyldelse. At forløsningen kommer. At du er hans barn. Og en dag så skal du stå midt i den virkelighed ganske synligt. Og det er så det sidste. Det, at du har fået Helligånden som pant, det betyder også en forsmag. Helligånden er en forsmag på det, som skal komme. Du tilhører allerede nu ham. Du har nu fællesskabet med ham, får lov til at leve som hans i nåden, under hans omsorg og hans kærlighed. Det gælder allerede det, som en dag fuldt ud skal vise sig. Så skal min opfordring bare være, lad os åbne os for Guds ånd, så han kan arbejde i vores liv. Lad os åbne os for mennesker, så Gud kan arbejde igennem os og ind i andres liv. Lad os bede. Gud, vi takker dig for din ånd. Takker dig, Gud, Helligånd, fordi du er kommet til dit folk på denne jord. Herre, bliv ved med at vise os, hvem vi er. Bliv ved med at vise os Jesus. Og bliv ved med at vise os vores medmenneske, og hvordan du vil bruge os ind i andres liv. Amen.